Så er turen kommet til den egentlig lidt simple laksefluen, men absolut velfangende laksefluen, der hedder Harry Mary. Det er en flue i den sådan lidt mørke ende af skalaen til noget, en lille smule bruntone vand, synes jeg, den passer rigtig godt, uanset om det er laks eller det er havørred, vi snakker om. Fluen er egentlig ganske simpel i sin opbygning. Den har en lille guldtag bagerst, så har det en hale af guldfasan-topping, en sort krop, en lille smule blåt hakkel, og så en brun overving. Så egentlig få bestanddele, der passer rigtig godt sammen farvemæssigt, specielt til det lidt mørke vand. Starter med at gøre klar til at binde tagget ind, og jeg kører bindetråden her helt tilbage til krogspidsen, og så tager jeg lige min bind, eller min guldrib her, og hæfter med et par tørn. Og der følger jeg så lige så stille med op. Pas på ikke at komme i krogspidsen med bindetråden, så springer den. Men op cirka. Sådan der, cirka et par millimeter før spidsen på modhageren, den ligesom er. Sådan der. Og så kører jeg bindetråden i nogen, sådan helt, helt tæt igen, for der skal være jævnt underlag med op. Så vi kommer op faktisk i nærheden af krogspidsen. Der. Det jeg så gør, det er, at jeg ligger den her rib her helt tæt i tørnene, så den ligger helt tæt her. Og det er derfor, det er lidt vigtigt at have sådan en jævn underlag, for ellers så vil de her vindinger komme til at ligge ujævnt, og der vil blive mellemrum imellem. Så helt tæt op dertil. Låser en gang, eller to med bindetråden. Så i stedet for at klippe den væk, så kører jeg den med op, så med bindetråden hertil, så man ligesom får lukket den der overgang, der er på eller ved øjet på laksekrogen. Så kører ribben, eller ribmaterialet med, hele vejen op her. Sådan der, så nåede jeg op til, hvor samlingen ligesom er ved øjet der, og så klipper jeg væk, sådan. Det er med til at give sådan en ganske, ganske jævn overgang på kroppen, som vi skal lave senere hen. Og kroppen, den skal laves af, for at holde den sådan lidt tynd og lidt smal i profilen, så laver jeg den af noget sort flossilke, og det bliver en tynd krop, men det betyder også, at hvis man har for stor en overgang, så vil man tydeligt kunne se den overgang. Sådan der. Halen, guldfasan topping, og de har det med at pege ud til højre og venstre i vinklerne, så for ligesom at få noget ensretning på, så kan man lige lægge den på en eller anden runding her, og give den lidt fugt. Det kan være en flaskehals, eller en flaske, eller hvad sådan en, man lige har, det kan lægges på. Det gør det noget nemmere, når den skal bindes ind. Hvis ikke, så har det faktisk med, at de peger ganske forskellige veje. Sådan der. Så lægger den op og danner sådan en fin gul hale der. Man kan endda nok, hvis man synes, den bliver lige lang nok, så kan man faktisk godt trække lidt i det. Sådan der. Det passer meget godt der. Og igen, i stedet for at klippe det overskydende af fjern væk, så kører det lige op langs kroppen her, for at danne så fin og jævn overgang som overhovedet muligt, så man ikke får uens tykkelser på kroppen. Sådan der. Klipper det overskydende væk. Næste skridt, det er at binde det guldtinsel ind igen, som man bruger til ribmateriale. Og igen, der lader jeg egentlig det køre med hele vejen, for at give det så jævnt en overgang, og så pænt underlag som overhovedet muligt, så det ikke bliver uens i kanterne, eller der bliver nogle kanter.
Det er rent fiskemæssigt, betyder det ingenting, men når man bruger lidt tid på at binde fluerne, så kan man lige så godt binde dem ordentligt. Sådan der, op til hvor halen er bundet fast. Og så kører bindetråden ned mod øjet igen. Og her stopper jeg cirka her. Der skal være lidt plads til at lave hakkel, og der skal være lidt plads til at binde vingen ind på. Så sørg for, at der er en lille smule plads heroppe. Sådan der. Kroppen. Sort flos. Silke. Og det består af, hvis man tager sådan en rulle her, en masse fine tråde, der er vævet sammen eller flettet sammen. Det klipper jeg af det stykke, jeg mener er passende, og så splitter jeg det lige op, så jeg får cirka en tredjedel materiale. Det er nemmere at styre og få en pæn, jævn krop, og jeg synes ikke, det skal være så voldsomt flue. Når jeg binder en flue på specielt enkelt krog, så er det for, at jeg godt vil have sådan en smal profil på krogen, og det vil jeg helst ikke ødelægge ved at gå ind og putte alt for meget kropsmateriale på. Så længe jeg holder det i de her smalle fluer, så bruger jeg egentlig flossilke, og så splitter det op. Så tørner jeg jævn tørn, der lige ligger ved siden af hinanden. Tørn er ikke en masse overlap, men sådan lige ved siden af hinanden, og så er det vigtigt nu her, at man skal holde sig væk fra den krogspids. Kommer man på krogspidsen, så flosser det her fine silke altså. Sådan der, og så tilbage igen. Og igen, sådan lidt. De skal ligge lige ved siden af hinanden, tørnene. Det var lige før, det smuttede. Men heller ikke sådan, der bliver en masse overlap. Sådan, og ved at køre den først den ene vej, og så den anden vej, så er jeg ret sikker på, at jeg får dækket det hele, så jeg ikke får noget mellemrum mellem kroppen har så det ligger så tæt og jævnt som overhovedet muligt. Sådan der. Inden jeg klipper de her par dele væk, så tager jeg lige min saks eller en negl eller noget, der har en lille smule bue, lidt hård, men glat overflade. Og der kan man gøre det, men sådan kører lidt frem og tilbage på floskroppen her. Og det er altså med til at gøre, at flossen lige falder helt på plads, helt. Hvis der lige er lidt kanter eller lidt, jamen så bliver det faktisk glattet lidt ud. Og pas på med at køre for helt for hårdt, for så kratter man op i det. Og pas på med, at der ikke er nogen skarp kant der, hvor man gør det. Den her saks, den passer perfekt til. Den har sådan en god runding. Jo mere man ligesom gider lige så stille lige at sidde og kører frem og tilbage, jo mere falder det på plads. Og det igen, det er rent for fluebinderens skyld, mere end det er for fiskenes skyld. Men det ser godt ud, hvis man har sådan en krop, der faktisk ikke er nogen kanter og vulker og så videre på. Der er det er vist meget godt. Det bliver ikke bedre i hvert fald. Så klipper jeg det overskydende væk. Og sådan der. Så er vi klar til at gå videre. Næste skridt, det er ribben her. Og det passer cirka med, at man laver 5 tørn ned over kroppen. Og de skal helst have sådan, og det er igen for, at det er sådan rent, for fluebinderens skyld, rent synsmæssigt ser lidt godt ud, så skal der være lige meget luft mellem hver tørn. Nu må vi se, om ikke det nogenlunde vil lykkes. Der han er sådan. Ribben har selvfølgelig den funktion, at det giver lidt skind til den at have det her indenunder. Men det er også med til at gøre, at den her sådan lidt sårbare sorte flos der indenunder, den bliver lige holdt på plads af ribben. Derindenunder sådan der. Det bliver der vist ganske hæderligt med afstanden imellem. Det er i hvert fald brugbart. Sådan der.
klipper resten væk. Så er vi egentlig kommet til det blå hække, og der kan man selvfølgelig vælge at tørne det på traditionel vis. Jeg synes på den her type flue, når jeg godt vil have en flue, der er sådan lidt slank i profilen og så videre, så vil jeg egentlig ikke have hacklet med op i vingen og danne en del af vingen. Så der vil jeg hellere binde hacklet ind som et falsk hackle, og der kan man tage blå hanefjer, og så simpelthen plukke fiberne af og binde ind. Det man også kan vælge at gøre, det synes jeg, det er lidt nemmere at styre det på plads, og lidt nemmere i hvert fald at klippe det overskydende materiale væk efterfølgende. Det er ved at klippe sådan nogle, skal vi lige se, om det er til at se, sådan nogle V-udskæringer, eller hvad skal man kalde det, sådan der. Og så gør det, at man lige bruger spidserne der sådan, og så binder dem ind som det falske hackle på undersiden af krogen. Gør man det sådan her, så får man, synes jeg, en fin fordeling i længden af fiberne, der passer godt, så det er ikke bare en længde det hele, og det er nemt at styre på plads, og det er nemt at klippe væk. En portion synes jeg er lige lidt nok. Det er selvfølgelig afhængig af, hvor hårdt man gerne vil have dresset sin flue. Men hvis nu jeg tager to portioner her, så tror jeg på, at det vil være hen af det, jeg gerne vil, og lægger dem oven på hinanden. Sådan der ligger to lagt sammen. Så vender jeg lige min flue rundt. Og så sådan der. Og der prøver jeg at time det nogenlunde med, at de længeste hackelfibre, de går sådan lige tilbage til krogspidsen. Sådan der, det passer meget godt der. Hvis man synes, det er for langt, så kan man lige så stille trække her i kanten og trække det med tilbage, men det passer egentlig meget godt. Sådan der. Ah, det må godt lige være lidt kortere, og der er nemt lige at trække lidt stram op med bindetråden igen. Sådan der. Og så går jeg ind, lige så stille og klipper væk her på undersiden. Klipper. Så har vi lige et klip mere, så skulle det gerne komme her. Sådan der. Så passer det egentlig. Det sidder ganske midt for. Og det har tilpas mængde fiber, synes jeg, til at det bliver sådan en flue, der passer til lidt farvet vand, uden at være alt for hård i dressing. Så er næste skridt egentlig den der brunlige vinge, og der kan man bruge noget brun rev, og man kan bruge, hvad end man lige synes, der passer til den strømhastighed, man skal fiske i. Til de her fluer, hvor jeg godt vil have, at der er lidt sådan lidt low water udseende over dem, uden at være det, havde jeg nær sagt, men i hvert fald, hvor man ikke vil have alt for kraftig en vinge på, så synes jeg, at egern fungerer super godt. Og der er sådan en naturrødbrun her. Den har altså en rigtig, rigtig, rigtig flot farve. Og der gør jeg det, at når jeg har klippet et bund, og jeg klipper lige lidt for meget af, i forhold til det, jeg synes, der skal bruges. Sådan der, så løfter jeg lige lidt her, sådan jeg får lidt uens længder på hårfiberne her. Sådan der, det synes jeg, det er med til at give en fin tapering. Og så plukker jeg væk, indtil jeg synes, nu er vi derhen af, hvor det mængdemæssigt er som det skal være. Det er vist cirka der. Og så lader jeg vingen gå stort set de længste spidser en lille smule længere end den gule hale, men ikke meget. Sådan der. Lægger op med et rimelig løst tørn, og så lige strammer op med et par tørn. Sådan der. Det man så kan vælge at gøre her, det er lige at give en helt fin drop tynd lak, der trækker med ind i
hårene der og låser det fast. Det der er, det er iron, der er sindssygt glat materiale, og får man det ikke låst ordentligt, så ryger det altså af, hvis man laver et par hårde blindkast eller i den stil. Så lige en dråbe lak, og ellers så tryllemidlet igen. Lige en lille fin dråbe på. Det skal ikke være ret meget. Lad være med at putte for meget på, så suger det så op i materialerne og ødelægger fuldstændig livet i fluen. Og for ligesom at styre det nogenlunde, der er godt nok tændsel på, men jeg synes, det er nemmere lige at lægge på spidsen af en tandstik. Og så tager jeg lige at køre en lille smule på min bindetråd. Her er det til at se. Ja, det kan vist godt ses. Ikke ret meget, der skal ikke sidde sådan nogle store dråber synlige. Men bare lige sådan et par centimeter her. Og så giver jeg det et par tørn oven i jern. Sådan der, lige lad det sidde og tørre lidt. Så bliver det der, stort set uanset hvad man gør ved fluen, havde jeg nær sagt, og kan holde til en del fisk forhåbentlig. Så og klipper lidt fiber væk ad gangen. Det er nemmere at styre og klippe lidt væk, end det er bare at tage det hele af en gang. Sådan lidt ad gangen, så er det nemt at komme helt tæt til og få dannet en fin hoved. Man kan også tage en fin lille skalpel og skære af helt ned ved. Der skal man passe på med ikke at trykke for hårdt, så trykker man bare fiberne ud af indbindingen. Og så får man en skaldet flue som resultat. Sådan der. Afslutter med hovedet, lige laver et par bevæglinger, så man får sådan en jævn hoved på den. Så afslutter man med et par halvstik, eller finisher, eller hvad man er til. Jeg bruger de her almindelige. Lige klipper det overskydende bindetråden væk. Og så tager jeg den her, det er en ganske, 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 lige lidt for meget på, ganske tyndflydende lak. Giver en helt fin dråbe af. Og den trækker godt ind og låser bindetråden rigtig, rigtig godt. Hovedet der, for at få den gjort så lækker som muligt for fluebinderen, så når jeg har givet det her tyndlak, det er trukket ind og hærdet op, så gør jeg gerne det, så giver jeg et par tykkere omgang og måske en helt tynd lak igen. Så får man sådan en af de der hoveder, der sådan glansmæssigt ser sindssygt flot ud og bare skinner og ser lækker ud, når det sidder i boksen. Også i munden på en havørred eller på en laks. Så det synes jeg også er vigtigt. Harry Mary. Klar der. God fornøjelse med det.